Okay, jeg vil gerne bevise sætning 7,6, som hedder vektor A gange vektor B er lige med længden til vektor A gange længden til vektor B gange cosinus til U. Og vi ved så, at vektor A det er lige med længden til vektor A over 0. Og det ved vi fra enhedscirklen. Og vi ved også, at vektor B det er lige med længden af vektor B gange cosinus til U over længden til vektor B gange sinus til U. Og så ganger jeg bare ind i hinanden, og så der kommer til at stå længden af vektor A gange længden af vektor B gange cosinus til U. Og den nederste linje, som så er plus 0 gange længden af vektor B gange sinus til U. Og så ved vi, at når man ganger med 0, så giver det 0, det vil sige, at det går ud, og tilbage har vi sætningen, som vi gerne vil bevise. Vi vil gerne bevise protektionsformen, som er længden af vektor B til vektor A i lig med vektor A gange vektor B over længden af vektor A i anden gange vektor B. Og det vi vil gøre ved, at vi kender de tre grundlinjer, som nummer 1, det er længden af vektor B til længden af vektor B er lige med t gange vektor A. Og nummer 2, det er, at vektor B er lige med længden af vektor B til vektor A gange x. Og vi vil gerne isolere x, og det bliver så til at vektor x. Og det gør vi så ved at minus vektor B til vektor A over på den her side. Så det giver så, at vektor x er lige med vektor B minus vektor B til vektor A. Og vi ved så, hvad vi vil gerne sætte det her ind i ligningen i stedet for det her. Så det bliver så vektor x er lige med vektor B minus t gange vektor A. Og så den tredje sætning, som vi ved, det er så vektor A gange vektor x er lige med 0. Og vi ved så også, hvad x er, og det vil vi gerne tilføje til vores sætning. Og det bliver så, at vektor A gange vektor B minus t gange vektor A er lige med 0, og det bruger vi i form af skalarproduktet. Og så vil vi gerne udvide vi vil gerne sætte præget til parentesen, og det giver så, at vektor A gange vektor B minus t, og det bliver så længden af vektor A i anden er lige med 0. Og nu vil vi gerne have, at det her det kommer over på den anden side af lighedstegnet, og det gør vi bare ved at plusse. Så det bliver vektor A gange vektor B i lige med plusset det, eller vi plusser det, fordi så det bliver t gange længden af vektor A i n. Og så er det, at vi gerne vil isolere t, og det bliver så, at vi dividerer det her på den anden side. Så det bliver så, at t er lige med vektor A gange vektor B over længden af vektor A i anden. Nu ved vi så, hvad t er, og det putter vi så herover, så vi ved nu, at vektor B til vektor A er lige med t, og det er så vektor A gange vektor B over længden af vektor A i anden gange vektor B.
lige, vi skulle bevise til produktionsformel.